Velkommen til Gymnasiekemi og til den første video, hvor jeg vil prøve at forklare, hvad årets Nobelpris i kemi er blevet givet for. Vi gør det på den måde, vi starter med at se Nobelpriskomiteens udtalelse om prisen, og så derefter vil jeg prøve at give en forklaring på gymnasievenlig niveau. Og fordi den i år, som noget meget ekstraordinært, er blevet givet blandt andet til en dansker, Morten Meldal, der arbejder på Københavns Universitet, så vil jeg også godt dele nogle tanker om, hvad det betyder sådan for dansk kemi, og også nogle sådan videoer, fordi jeg var egentlig over sådan at prøve at opspore, hvad der ligesom skete, da han modtog prisen, og nyheden ligesom blev breaket. Men lad os først prøve at høre fra Nobelpriskomiteen. The Royal Swedish Academy of Sciences has this morning decided to award the 2022 Nobel Prize in Chemistry in equal shares to Caroline Bertozzi, Stanford University, California, USA, Morten Meldal, University of Copenhagen, Denmark, and to Barry Sharpless, Scripps Research, La Jolla, California, USA. They received the prize for the development of click chemistry and bio-orthogonal chemistry. Så Nobelprisen, den skal jo gives til noget arbejde, som både er ekstraordinært kemisk, men også er noget, der ligesom er til gavn for menneskeligheden som sådan. Det stod der i Nobels testamente. Og det betyder jo også, at sådan, der skal være nogle sådan kontekster, tingene bliver brugt i. Og i syntesekemi, der kan man sige, at vi ret ofte har et problem, at hvis vi har nogle sådan stoffer, som vi gerne vil sådan imitere, det kunne være sådan lægemiddel, citalopram, så vil det være meget oplagt at prøve at sige, okay, men hvis det her virker, kan vi så prøve at designe noget, der ligner det ret meget, og måske virker bare en lille smule bedre. Og det vil så typisk betyde, at man vil undersøge, og kan man sætte sådan lidt små atomer eller grupper på forskellige steder på det her molekyle, og det vil meget ofte involvere, at man ligesom skal lave nogle reaktioner hen på nogle carbonatomer for ligesom at sætte noget fast, for det er jo ligesom dem, der er backbonet i organisk kemi. Og det er ganske svært, og man kan godt gøre sådan nogle ting i et lille synteselaboratorium, men hvis man simpelthen skal gøre det på stort plan, så kan det blive utrolig omkostningsrigt. Og den første af Nobelprismodtagerne, Carl Barry Sharpless, han prøvede ligesom at formulere, at måske skulle vi prøve at tænke på, om vi kunne finde sådan nogle små molekyledele, der ret nemt kunne forbindes med hinanden, og så ligesom bruges til at lave større molekyler, i stedet for den her tanke om ligesom at sætte ting fast på noget, som vi allerede havde. Så det kunne man jo prøve at illustrere på den her måde, at lad os prøve at finde en eller anden prototype molekyle, der sådan hurtigt og nemt kan reagere med hinanden og danne et eller andet. Og ideen skulle så være, at den lille molekyledel, den så kunne forbindes til nogle andre ting, sådan som man ligesom kunne sætte noget på i enderne af de her sådan dele, og ligesom bygge, hvad end man havde lyst til. Og det er det, som ligesom er blevet køjnet til at være klikkemi, fordi ideen ligesom er, at man finder sådan en fælles del, der kan klikke ting sammen, og så fungerer som bindeled på det, der måske i virkeligheden er det spændende. Så Sharpless her, han definerede også nogle lidt flere ting, der ligesom skulle gælde for klikkemi, fordi man kan sige, at få sådan to molekyler, der sådan passer godt med hinanden til at reagere, og så ligesom have noget, der sidder i enderne, er ikke sådan super unikt. Det er der jo mange kemiske reaktioner, der gør. Men pointen var, at klikkemi skulle være sådan rimelig universelt, så det vil sige, at det man ligesom fandt, det skulle kunne bruges mange steder, og det skulle være rimelig simpelt. Det skulle ikke indeholde en masse syntesetrin at lave det her klik. Det skulle give et højt udbytte, hvilket selv jo også er en god ting. Det skulle efterlade rimelig ufarlige kemikalier, det skulle gå forholdsvis hurtigt, og det skulle kunne fungere sådan i, hvad man siger, atmosfæriske eller normale omstændigheder. Så det vil sige, at det skulle kunne være vand til stede, der skulle kunne være ilt til stede, så ikke noget, der sådan er vanvittigt svært at reagere med alt muligt. Og så skulle der også helst indgå nogle let tilgængelige kemikalier. Så det gør det jo sådan set noget mere svært, for der er i virkeligheden mange pointer her med sådan simpelheden i det og genbrugeligheden, og sådan lidt, man kan sige, nogle bæredygtighedskoncepter i forhold til den ufarlige og tilgængelige kemi og de atmosfæriske omstændigheder. Så det her, det var noget, at Sharpless han tænkte over, men der var også andre, der tænkte. Og en af dem, vi skal møde, det er så Morten Meldal. Fordi Morten han undersøgte en reaktion mellem et acylhalid, som her er et acylklorid specifikt, og en alkyn. Og det var en reaktion, man havde undersøgt sådan rimelig mange gange. Den var rimelig straight at lave, men han brugte sådan en kobberion som katalysator til den. Og det var rimelig forudsagt, at de to skulle reagere med hinanden, og så ligesom få noget rimelig normalt ud af det. Men nede i den her R-gruppe, der sad på acylhalidet, som Morten arbejdede med på det tidspunkt, der fandt han ud af, at der sad et acid, som er sådan tre nitrogener, der er bundet sammen. Og den her acidgruppe
opdagede Morten, at den faktisk gik ind og, man kan sige, dominerede den her asylhelvedegruppe og i stedet for reagerede med alkynen. Og det var i sig selv ret bemærkelsesværdigt, fordi det betød jo sådan set, at den reaktion, man egentlig havde ventet og havde set mange gange før, der åbenbart var nogle reaktioner, som kunne gå udenom den, så at man i virkeligheden fik et molekyle med sådan en fin femledet ring, hvor det her acid og alkyn ligesom er sådan hovedbestanddelen i det. Det kalder man for en triazol, og de findes mange steder i alt fra farvestoffer til medicinale produktioner og biokemi. Så det er sådan set en udmærket ting at have der. Og man kan sige, at det her det begynder at lugte lidt rimelig meget af, at jamen, altså, hvis du så har bare generelt et acid og generelt en alkyn, så kan du måske lave generelt triazoler med sådan nogle radikalkæder herpå, og så er vi måske i virkeligheden ved at være henne med noget, der klikker. Og det var også noget, som sådan Sharpless han egentlig også arbejdede på nogenlunde den samme reaktion samtidig med Morten, uden de i virkeligheden vidste, at de gjorde det. Så de opdagede noget, der var meget, meget ens og tæt på hinanden. Og den her reaktion, den fandtes faktisk også og var beskrevet før, men det er simpelthen problemet med den reaktion, der fandtes der, det var i stedet for at bruge kobber som katalysator, så brugte man i virkeligheden bare varme, og det som var problemet med den, det var, at ja, varmen det krævede så en masse energi, så det er lidt allerede en sådan fail premise, hvis man skulle tage Sharpless kriterier for gode, men den havde også det problem med, at den producerede sådan to forskellige produkter, hvor man ligesom fik, at den her radikal nummer 2, den enten kunne sådan sidde på position nummer 4, hvis man tæller rundt her, eller på position nummer 5. Og heroppe i Mortens og Sharpless tilfælde, der kunne man altså få produceret, at den sad et specifikt sted, så det gav ligesom det samme hver gang, man gjorde det. Så reaktionerne, som Sharpless og Meldal, de ligesom havde fundet, de var sådan set rigtig gode, de opfyldte de her kriterier for at være klikkemi. Så nu klikkede det, og det tog virkelig fart med at få produceret de her reaktioner, og se, hvad man ligesom kunne sætte på af sidegrupper. Men Caroline Basocci, hun spekulerede i, at hvis man lavede de her klikreaktioner og brugte kobber som katalysator, så havde det den ulempe, at mange levende sådan celler og ting har ikke særlig godt af kobber i sådan rimelig store mængder. Så hvis man skulle bruge det her biokemi, var man nødt til at finde på noget andet end kobber. Og det prøvede hun så. Så hun tænkte, at man stadigvæk godt kunne bruge acid som sådan sin indreagens, og stadigvæk også en alkyn, men i stedet for at lave en cyklisk alkyn, og så have en sidegruppe siddende på her, og den peger ligesom ind i midten, det betyder bare, at den kunne sidde sådan på whatever carbonatom, det ligesom kunne være. Ideen med den cykliske alkyn her, det er, at hvis man kigger på bindingsvinklen, der er ved sådan en alkyn, så skal den jo være 180 grader, for at den ligesom er tilfreds. Og det kan der ikke rigtig være, når du har en ringstruktur som den her. Så det vil sige, at alkynen her er ikke særlig stabil. Der er en rimelig stor tendens til, at man får brudt de bindinger, der ligesom holder ringen sammen her. Og et ustabilt molekyle har jo nemmere ved at reagere, og det betød grundlæggende, at man faktisk kunne undvære kobberet som katalysator. Og så kunne man få lavet nogle produkter, der så ud på den her måde. Lidt anderledes end før, men konceptet er jo stadigvæk, at vi har ligesom en sådan fasttømret enhed, og så har vi vores sådan radikalkæder, som kan stikke ud. Så de her kemiske reaktioner fik hun introduceret sådan i biokemisk forstand, og med sådan nogle klikreaktioner, som jo skulle være sådan rimelig medgørlige, der coinede hun ligesom konceptet om, at sådan nogle reaktioner, der kan foregå i komplekse biologiske systemer, uden at sådan lave en masse sidereaktioner med alt muligt andet biokemisk, der ligger inde i celler, eller hvad det nu måtte være, det kunne man kalde for bio-ortogonal kemi. Og ortogonal er jo sådan typisk et koncept, man måske kender fra matematik, med sådan to vektorer kan være ortogonale, og så har de ikke så meget med hinanden at gøre. Så konceptet her er ligesom, at når noget er bio-ortogonal, så er det fordi, at det ikke interagerer med sådan alt muligt det, der er biologisk, men kun lige det, det lige er designet til. Så Batocci, hun begyndte at bruge det her til noget, så hun tog ligesom reaktionen og sagde, okay, lad os prøve at se på, om vi kan få introduceret den her i noget biokemi. Så hun tænkte, hvad nu hvis vi tager det her acid, og så ligesom lader den sidekæde, der sidder på her, være et monosaccharid. Det er jo en fin ting, whatever. Så kunne man forestille sig, at hvis man havde en celle, så ligger der noget monosaccharid inde i den celle, som at cellerne de bruger blandt andet til at lave noget, der hedder glucan, som ligesom stikker ud og sådan er sådan lidt hårrødagtig på cellen. Og hvis man nu introducerede det her monosaccharid acid kompleks sådan ind i cellen, så kunne det være, at cellen i sig selv ligesom bare ville ignorere aciddelen her. Det var jo ligesom ideen med, at det skulle være bio-ortogonalt. Og så i virkeligheden bare anerkende det her som et monosaccharid, og så begynde at bygge noget sådan en glukan, hvor der i virkeligheden sad de her acidenheder på. For det ville jo betyde, at du så i virkeligheden
kunne få cellen til selv at producere nogle sådan glukanenheder, der havde sådan den her ene del af vores klikreaktion på sig. Og så kunne du jo i stedet for at introducere et kemikalie mere ind i cellen, have noget, der ligesom targetede det ude fra cellen af. Så det vil sige, at vores alkyn, den kunne ligesom komme her, og så kunne den have et eller andet med sig, som her den her grønne stjerne, som ligesom er R2. Og det, som hun meget specifikt brugte til, det var, at den her grønne stjerne, som jeg tegnede, det kunne være et eller andet sådan fotoaktivt kemikalie, sådan så at når du ligesom skinnede noget lys på de her celler, så kunne det være, at der ligesom kom noget lys tilbage. Og det betød i virkeligheden, at du kunne få et overblik over, hvorhenne at sådan celle var henne, og deres overflade var, og særligt hvor de her glukaner var. Og det havde en ret stor sådan indflik på, at man måske kunne sådan begynde at identificere nogle specifikke celler. Det kunne fx være så som cancerceller, at man ligesom kunne targete dem, og måske kunne man også bruge de her, sådan, i stedet for at lade det være et cellelysende stof, så kunne det jo også være et eller andet, der måske åbnede for, at man kunne lave en reaktion specifikt på den type af celler. Og det er der faktisk også billeder af fra nogle af hendes papirer, så det her det er et ægte billede, der ligesom er taget af nogle celler, selvfølgelig zoomet rigtig meget ind. Og der sidder så de her fotoaktive kemikalier ligesom i ydersiden på de her glukaner, og ligesom oplyser sådan celleomridset. Og det blå, man ligesom kan se her, det er cellekernen, der ligesom skinner pænt igennem på den her måde. Så det er blevet brugt til det. Og man kan sige, at brugen af klikkemi og de her bioortogonale reaktioner har enorm betydning, fordi lige præcis de er simple, som ligesom var hele konceptet med dem, og de kan foregå med simple midler ved almindelige temperaturer og reaktionsomstændigheder. Så der er masser sådan af farmaceutisk produktion, der bruger det i dag. Der er masser af sygdomsforskning, for eksempel det med kræft, jeg lige fortalte om, med DNA-sekvensering og polymermateriale sådan udvikling. Der kan man lave alt det her klik- og bioortogonale arbejde. Så det er altså grunden til, at Carl Schiaples, Morten Meldahl og Caroline Basacci, de fik Nobelprisen i 2022 for udviklingen af klikkemi og ortogonal kemi. Så det var ligesom Nobelprisen for i år fortalt på kort tid til gymnasieniveau. Hvis man vil se mere om det, så ligger der en masse godt materiale inde på Nobelprisens hjemmeside, og der ligger også undervisningsmateriale. Det foregår selvfølgelig på engelsk, men man kan også gå ind og se det, og man kan se hele prisoverrækkelsen og forklaringen bagefter. Der er mange af de samme ting. Der ligger også en sådan avanceret fortælling om, hvad det er for noget kemi, der ligesom har været med, hvis man vil sådan dykke endnu mere ned i det. Og så til det med sådan den danske Nobelpris, for man kan jo ikke vide, hvornår man ligesom får Nobelpriser, og hvornår at de ligesom bliver givet i de ene eller andre ting. Jeg havde ikke forventet eller vidst, at det ligesom skulle være Morten, så det havde jeg på ingen måde sådan forberedt mig på. Men jeg vil sige, at jeg var spændet derover, da jeg ligesom hørte nyheden, og der er ikke så langt fra mit kontor hen til Kemisk Institut, så det var sådan rimelig hurtigt overstået, og man kan sige, at der var ikke så meget at se sådan i vandrehallen, der ligger på HCØ. Lige da sådan nyheden breakede, men jeg mødte nogen sådan på gangene, og jeg var sådan hyped sammen med dem om det. Men så da klokken ligesom blev 2:30, der blev der holdt et pressemøde, hvor jeg også ligesom sneg mig med og sådan så, hvad der foregik, og egentlig også optog en lille del af det, som Morten sagde, som ikke blev særlig god kvalitet, men det kan man se sådan i slutningen af videoen, hvis man virkelig vil. Men mest af alt så lagde jeg mærke til det også til den reception, der ligesom blev holdt bagefter, at jeg synes, det var rigtig fint, at Morten han understregede sådan flere gange, sådan de samarbejdspartnere havde sådan noget med at vinde Nobelpris, kan godt være sådan noget, hvor man hedrer utrolig meget sådan enkelte personer, og det er jo også, man kan sige, retfærdiggjort, men han brugte meget tid på, når han ligesom omtalte det arbejde, han lavede på, og han nævnte den PhD-studerende, der ligesom havde arbejdet sammen med ham på tidspunktet, hvor de opdagede det her, og man kan sige på instituttet som helhed. Han brugte også en par gange sådan anledning til ligesom at sige, at han synes det, at få en Nobelpris selvfølgelig var noget, der også betød noget for sådan Kemisk Institut på Københavns Universitet og på Københavns Universitet og for Danmark som sådan, og han egentlig også så det som en ret stor opgave, at han ligesom ville udbrede den viden, han havde, og forhåbentlig sådan kunne lade den inspirere mange unge mennesker, og sådan virkelig også yngre end dem, der bare går på universitet, og også sådan gymnasieelever, til ligesom at sige, at kemi godt kan bruges til at lave noget spændende, og man også kan få sådan en stor anerkendelse af det, og det også godt kan foregå i Danmark. Og det synes jeg egentlig var sådan en ret fornem sådan gestus, at han ligesom viste overskud til at tænke i, at prisen ligesom selvfølgelig betød meget for ham, men også sådan for en sådan bredere forståelse af sådan kemi i Danmark og for
kemisk institut på Københavns Universitet. Så det synes jeg var virkelig fedt. Så hvis man vil, der kan man se min meget dårlige optagelse af noget, det Morten siger. Der kan garanteret også findes andre steder på nettet. Men tak for at kigge med. Jeg er Andersen, jeg er dekan på det fakultet, der hedder Natur- og Biovidenskabelige Fakultet, som Kemisk Institut er del af. Og professor Morten Mildal, som vi er her for, og, eller som vi har fejret i dag, fordi han jo nu har modtaget velkomsten i kemi, sammen med Basotti og Sharpness, på noget, der kaldes Sigtig, er ansat på Kemisk Institut her, og det er jo det, vi meget gerne vil markere, og meget gerne også vil fortælle jer lidt mere om. Og som Henrik lige sagde, så er det jo en fantastisk begivenhed, der sker sjældent i det land som Danmark. Husk i år, hvor vi fejrede, at det 100 år siden næste år fik sin Nobelpris, og derovre vil udsat sin aftryk på samfundet. Så vi ser meget frem til, at vi får ud af det her. Ikke mindst i forskning, især i forskning, men nu også i Nobelprisen. Og måske vil du fortælle os lidt selv om, hvordan du har fået det at vide, og hvordan du har det. Ja, altså jeg er jo stadig dybt rystet over den situation, som er en meget, meget stor ære at få den til den. Så det rystede mig lidt, at jeg gik der lige kl. 11. Men det værste var næsten, at jeg var nødt til at holde mund i hele timen, at de annoncerede det i min job. Altså, der var jeg sådan lidt... Hvad skal jeg egentlig gøre med det her i min tid? Men nu er jeg rigtig, rigtig glad, og det er meget, meget stor ære, som sagt. Det var noget, jeg har lavet i 20 år siden. Det viser vel også det her med forskning, der giver Nobelpriser. Det er ikke noget, der tager 2 år. Det er det lange seje træk. Det er det lange seje træk, det man laver. Det skal have hver to effekter. Det første er, at det skal være rigtig nyt og spændende. Og det andet det er, at det er en stor nytte på samfundet. Og det er så simpelthen tid for at vise, at noget vi er på samfundet. Så det er derfor. Kan du forklare et simpelt ord, hvordan klikken er nytte på samfundet? Ja, det kan jeg godt, fordi før i tiden var det meget svært at lave komplekse strukturer, der havde mange funktioner i genetisk molekyler, når man skulle konstruere molekyler. Så vil man gerne have en molekyle, der kan genkende noget der kan være en cancerdrug, og noget, der kan sørge for, at det kommer ind i celler. Og det var meget svært at lave før i tiden, men nu kan vi lave det her tre ting som byggesten, og så kan man klikke det sammen, så man klikker lige. Så det er den måde, det fungerer på. Vi har noget kemi, som er, hvad der hedder, ortogonal til alt det andet. Så det kan fungere inde i celler, og det er derfor, at Kloxi har været i stand til at bruge det til at lave kemi inde i celler. Så det er lige i cellen, og så tager hun kemi ind i cellen, og får det til at fungere her inde i selektivt. Så det er kemiens kerne, at det kan foregå separat, uafhængig af alt den anden kemi, der er på. Det er en kobling. Det er en kobling, og det kan bruges i alle former for videnskab. Det kan bruges i kemi, i fysik, i medicinalkemi, i overfladekemi, i alle former for kemisk forskning, som man bruger inden for kemi, til at forbedre materialer, til at forbedre egenskaber, til at lave nye funktioner i biologien.